warm. Thank you.
Godt at lide at få en frokost på radet, ikke? Ja. Brunch. Hvis der er så lidt tunge metal i også. Ja, så gør det. Ja. Jeg har aldrig lige taget billeder af det. Ja, jeg har jo været i gang med det. Det er længe, jeg har renset fisk med tilskuer. Ja. God til det. Godt skidt godt, ja. Fordi han har fået nok en eller anden, han har fjernet alt. Hvis det bliver med en eller anden på den. Så har han spist i det små på. Det er sådan, at den lever af. Han skal bare have mange af. Vinder, hvis man er i lakselever. We don't let our heads go long and shaking.
place where even squares can have a ball. We still wave our glory down to the courthouse. And white lightning's still the biggest thrill of all. Let the boots are still in style, a manly boat way. Beats and love and sandals won't be seen. Where's that?